For det meste er det, jeg kan nå. Ja, det gør jeg. Ja. Undskyld. Der gik det noget galt her. Indslaget kommer igen. No. Der er meget, der tyder på, at det er sandsynligt. Man ved ikke, hvad, man ved simpelthen ikke, hvad der er sket i studiet der. Nej, det var næsten en form for sorg, hun gennemlevede over det. Eller det var... Du ser sorg i hendes øjne. Er det det der flakne blik, hun får? Du ser sorgmæssigt. Vi kan lige se det igen. Det var meget dybsindigt. Undskyld. Nå. Der gik det noget galt her. Lige der synes jeg, hun virker lidt trist over det hele. Er det rigtigt? Hun er trist ved sit arbejde. Ja.